Tusind tak til Baker Tilly, og velmødt til jer alle sammen. Jeg har glædet mig til at fortælle om Middelfart Sparekasse. Jeg skal lige sige lidt om mig selv, og det er også lidt med historien at gøre, at jeg startede som administrerende direktør i Middelfart Sparekasse den 1. januar 2012. Den første planche, jeg har puttet på, det er, at vi arbejder med en strategi i Middelfart Sparekasse, der hedder den gyldne middelvej. Blandt andet mange andre ting omkring strategien, så er der så nogle faste målepunkter, vi har puttet i. Og jeg vælger egentlig at starte med det, fordi det siger rigtig meget om, hvordan vi tænker, at vi vil udvikle vores virksomhed. Vi vil ret hurtigt finde ud af, at de her målepunkter, de kunne godt minde om en form for balance scorecard. Altså i hvert fald en balance mellem kunder, økonomi og medarbejdere. Som det blev sagt, så har Middelfart Sparekasse ramt en førsteplads en 3 gange, og det er vigtigt for os. Vi kan så sige, at på et tidspunkt var det måske så vigtigt, at det var et mål i sig selv. Nu ser vi det mere, at det er et fundament for de andre ting, men det er ikke på samme måde et mål i sig selv. Et mål i sig selv, det er mere nogle af de andre ting, jeg har været inde på, men fundamentet, det er, at vores medarbejdere er tilfredse. Det er mere om Great Place to Work, som vi som sagt har kendt i Middelfart Sparekasse i 13 år. Det koster faktisk ikke ret meget at deltage i det. Jeg mener, vi købte det seneste 3 års abonnement, det koster altså 50.000 kroner om året. Og vi er 250 medarbejdere. Hvis man sådan kommer i tanke om på et eller andet tidspunkt, at nu vil vi gerne have lavet en medarbejdertilfredshedsundersøgelse, så finder et konsulentfirma, der skal gøre det for os, så er det et langt større beløb. Så dels så synes jeg, at det er forsvarligt økonomisk. Der er jo gode ord forbundet med det. Troværdighed, respekt, stolthed, fællesskab og retfærdighed og tillid. Og det er sådan nogle ord, der også over tid er sådan glædet ind i vores værdigrundlag og vores retorik. Altså det har det så også påvirket os selv til. Og ja, altså ud over værktøjskassen og ud over, at vi hele tiden er skarpe på at vil fastholde en god arbejdsplads, så sidst, men ikke mindst, så kan vi sige, at det er så årsagen til, at jeg står her i dag, at Middelfart Sparekasse har fået en branding omkring det og have en rigtig god og attraktiv arbejdsplads. Vi har arbejdet efter vores strategi 2015, som også er den, der er tituleret Den Gyldne Middelvej, er levende. Og vi havde forskellige mennesker til at hjælpe os. En af dem var en marokkaner, der hedder Wafa Rian, og hun er god til at udvikle proaktivitet hos de, der har lyst. Og noget af det, vi arbejder med, der er nok mange af jer, der kender bogen 7 gode vaner. Det er en rigtig god idé at læse den bog og bruge den og blive undervist i den, og det har så også været en ingrediens for os. Service giver man bedste kunder af man. Proaktiv plan, halv grad. Altså, vi har brugt den der med den halve grad, den forandring, der skulle ske med os selv. Altså, der er i virkeligheden sket meget mere, fordi hvis 250 mennesker hver især bliver drejet en halv grad, så er jeg lige ved at sige, så bliver det 360 grader, når man lægger det hele sammen. Altså, det har hos os været en meget betydelig udvikling, som så også er begyndt at give resultater, også af økonomisk karakter. I øvrigt, altså noget af det, vi investerer mest i, det er lederuddannelser. Altså den der gruppe på 30, altså de bliver onduleret, forholdene til bagholdelse i fællesskab sammen med vi andre, og stå på den skrå scene og lære at tale og kommunikere og konflikthåndtering. Altså der investerer vi rigtig meget for øjeblikket. Mellemlederne, det er der hemmeligheden ligger i, at en virksomhed den lykkes. Ja, jeg tror, det var, hvad jeg kunne nå at sige på et kvarter.